Give me 10. Nice. Give me blackjack. Oh, fuck. Why? Can I split aces? Oh. This might be the move, though. Splitting aces means only one more card per hand, and there are no Give me two blackjacks. 10s, please. Hand 119, hand 218, seat 5 Okay, standing I'll 20, stand. and then dealer has... Fuck! Oh! Too many, congratulations. Yes! 15, would you like to now? I guess I'll have to stand. She's got a 5 though. Standing seat 6, standing Wait, 15, and then dealer has 15. 15 and get a bust. And 19, congratulations you. to the winners on... Okay, finally a 10. Give me ace. Oh, okay, that's fine. Okay, what, is any aces here? No. So no aces on the table right now. I could split. Right? Stand. Standing and then seat. Let's see what I would have gotten if I split 11, it. that's 12, would you like to now? That would have been dog shit. Wait, no, that would have been blackjack. Oh, fuck. Hitting 12, and that's too many, unfortunately. Seat 6, That would have been such a good 13, split. that's 15, would you like to now? 12? And 19, congratulations to the winners good. on seat 2. 10, Jeg håber, han får en low. 13, would you Okay, like yes! to now? Bare stå for helvede. Se, han er klog. Han står på 13. Player. Han må være en klog spiller. 13, and that's perfect. 21, Fuck, that's great. okay, det er fint nok. Seat 3, hitting 13, that's Low. perfect. 21, that's Okay, great. nu får jeg Seat 10, nu får jeg 4, 10. 11, Prøv would at you se her. like to? Welcome new player. Hitting 11, and that is 20, would you like to? Åh, okay. 20. Fint. Hold din Standing kæft, seat Anders. 5, hitting 13. 19, yes! On seat 1, congratulations to the winners on seat 2. Got the money, man! Betting time is open now. See? Ja, det er godt. Split min kort, Kelly. 12, hand 2. 12. Soft 17, would you like to? 17, så jeg hitter på en ace, fuck det. Eller på en 12. 17 bliver på, tænker jeg. Hitting 12, that's 13, would you Ej! like to now? Skal jeg stå på 13? Hit! Hitting 13, welcome your player, and that's a perfect 21. Woohoo! That's great. And then hand 17 og 2, 21. 17. 117, 117. Okay, den pushede, men så vandt jeg på den ene. 7 and hand 1 on seat 4. And that Oj! Skal jeg... jeg splitter for helvede. Jeg splitter på den 13, jeg splitter. Eller han har 3 i hvert fald. Der er no... Jeg skal battle. Det er helt sikkert. Ja, stå på den, din idiot. Giv mig 10'erne. De skal bare stand. Så giv mig 10'erne. Jeg får bare 2 blackjacks for helvede. Kom så. Okay. Okay, 16-17, det er fint nok. Okay, jeg står for helvede. Han har 3 for helvede, han må tabe den. 10'er! Nej! Øj, det er godt det der, mand. Hui. Bum. Jeg står på helvede. Det kunne være vanvittig power move. Giv mig en 10'er. Fuck dig, Anders. Jeg hitter for helvede. Okay, not bad. Står. Hit. Hold op. Stand, det er push. Men så vinder jeg. Nej, jeg fik den bare tilbage. Det ved jeg ikke. Nej. Øj, nej! Hvorfor tog kortet? Okay, yes! Hvad laver hun? Okay, jeg har 10'er, det er godt det her. Åh! Den ene gang jeg putter. Let's go, man. Det er sygt. Anders, Ja. selv mit ur på computeren er 6 minutter fremme. Er det det? Yes! Se, jeg talte kortene igen, og så var det, jeg havde bare ret, mand. Han er 10. Der er no way, man har jo ikke 4 10'er i streg, mand. Giver du mening? Så jeg fik 21, drenge. Nu er jeg... Okay, let's go, mand. Har du en anden mus, du kan prøve med? Nej.
Nej, for der er ikke noget galt med det. Er der noget? Alhamdulillah. No way! 21 igen! Nej. Oh, yes, let's go. Nogle ledninger, der måske sidder. Mads, du vil nå bane? Nej, jeg gør ikke. Jeg taber den her. Nå, jamen så fik vi jo styr på det, det var godt. Når hun buster. Hun boster ikke, Anders. Hun er ace. Så selv Hun er 3'er og 10'er. Nej, hun fik 16. Boss! Yes! Yes! Yes, jeg vandt for 50 kroner! Hvor er det stærkt, mand! Okay, jeg putter en 50'er ind, mand. Resten var bonus. Okay, 19. Let's go! Nej, 9 jo. Sådan der. 9. Jeg skal bare en 10'er nu. Det kan jeg godt. Men jeg har lige logget ind. Hvorfor er den ikke logget ind? Hun har et boss-card. Giv mig en ace eller 10'er. Nå. Okay, fint. 18. Hun får en 10'er. Kom nu. Nej! Yes! Ja. Ej, mener du ikke det der? Okay, hun kan ikke blive ved med at få 10. Okay, godt. Okay. Du skal ikke få 6 nu. Okay, godt. Sådan nu. Oh my god. Sådan nu. Nu er der aldrig. Hun skal have en 5'er. Nej. Oh, 11! Kom så. Okay, 2, 5. Jeg får 10'er. Jeg får 21 nu. Kom så. Giv mig 10'er. Nej. Nå, 16. lort det her. 16. Jeg skulle have Boss. Yes! Nej, det er fint. Okay. Ja, hun trækker Nej. Okay, 12. 10'er. Yes! Oh my god. Fuck it. Jeg kan mærke det. Det er en 6'er. Åh! Det er umuligt. Let's go. Ace. Yes! Den ene... Okay, let's go. 12. Ja, vi skal bosse jo, ikke? Let's go! Ej, det er en mand. Nej, kan I ikke skifte? Nej. Hvad fanden laver Mega mig der? Hold da kæft. Jeg skrev 5-1. Mega. Nej. Jo! Okay. Ram den toer, mand. Ram den toer. Ja, for nu jeg får ikke 2 10'er i træk, vel? Jeg får en 8'er. Nej, du gør det ikke. Okay! Okay, 9. 10! 19. Okay, jeg pudsede på den ene, men jeg vandt på den Du anden. vinder jo. Okay, 500 kroner. Fuck, man. Nu er du over mig, du jo. Okay, fint. Det kan være en Du buster. får mange høje. Det kan være en buster. 20. Giv mig fucking black, eller 10. Jeg har de værste kort på hånden lige nu af hele bordet. Jeg fik blackjack. Det var højt, men... Ja, det er min, din idiot. Nå. 18. Fuck. Ah, ja! Ja, han buster nu jo. Det er perfekt. Nej, han fik 19, gør han ikke? Nej, det er ikke tørt jo. Eller han fik 18. 600 kroner, Christoffer. Det er bare... Nej, jeg skal ikke have højt. Jeg trækker. Nu gjorde jeg det. Jeg trækker. Nej, jeg skulle have haft den, Christoffer! Hvad var det, jeg sagde til dig? Stå! Så trækker jeg lige din sur. Jeg fik... Se, jeg kender den jo. Ja. Slap dog af. Kan man stadig se dig, Anders? Nej, det kan man ikke. Bust. Yes, let's go. Okay, 600 kroner. 650 kroner, mand. Det er så vildt, hvor godt du 700! har Det er det, jeg trækker ud til at begynde med. Okay, træk en 10'er. Skal jeg bare lige spørge med, om jeg lige må trække en 10'er? Øj, godt, mand. Stå. Jeg står. Så trækker jeg. Så trækker jeg, fordi nu er det low. Nu er det low. Træk det bare. Nej. Den er jo relativt Vi lille. prøver bare 150 kroner ind. Så ser vi, hvad der sker. Fuck, det her er noget lort, det her. Du skal hjælpe mig. Skal vi hætte på 14? Nej, vi står for helvede. Han har 3, mand. 1. Jeg ved ikke længere. Hvad? Jeg har ikke flere tilbage. Hvad gør vi? Vi står Jeg er i gang med at vinde nu jo. Vi skal hit. Ja, du skal fucking selvfølgelig skal du hit. Han har fået high card. Det er ikke godt, det der. Det er godt. Ja, måske. Jeg ved Det er ikke. Jeg har ikke lyst til at... Hvis han buster, så ser jeg dum ud. Og hvis jeg... Ja, Mads, det er bare penge. Det er bare tal. Det er 1 og 0'er. Okay. Jeg er hittet. Det kunne Emma godt. Okay. Stå. Jamen, han sagde, at jeg skulle leve livet. Det skulle bare lade 13, 10. Nej! Mads, jeg er nede på 150. Og går det dårligt? Jeg er nede på 350. Jeg skal ikke bare gå all in.
Jo, Mads. Det kan det være helt. Nej. Jeg vil bare have den ved siden af, hvis der er AirPods. Christoffer, se på min bed! Hvad har han lagt dine? Ej, Mads. Så giver du heller ikke spil mere. Ace. Bare fordi Emma 16. er kommet, så går jeg jo ikke. Ej, får du 16 på all in? Ja. Nej. Han har 4 jo. Han kan bust. Ja, okay. Hvordan får jeg 10 tiger i streg? 14! 10! Ja! Nej, Mads! De ved ikke, jeg bor heroppe. Nej, hvor er det sygt, Mads. Nej, Mads. Så får du en tiger nu. Nej, jeg gør ikke. Det var 8. Nej.